Hej så. Jeg har fået en masse nyt tøj leveret fra Sofie Snor, som jeg havde tænkt mig, at jeg vil prøve. Det er sådan, at når jeg får leveret tøj, og når jeg skal prøve det, så tit så passer det overhovedet ikke. Og det gør det ikke, fordi at jeg er en rimelig stor størrelse. Jeg er for det første er jeg rigtig høj, og for det andet så er jeg heller ikke helt lille. Så jeg bruger en størrelse ekstra large. Og det er en af de grunde til, at jeg elsker netshopping. Det er simpelthen, at der kan jeg prøve det hjemme. Og så kan jeg sende det retur, hvis ikke jeg kan passe det. Så nu vil jeg prøve alt det her. Her er så alt det super lækre tøj, jeg har fået leveret. Det glæder mig helt vildt til at prøve det, men jeg er også en lille smule bange for, at specielt bukserne, det får jeg typisk et problem med. Men nu giver vi det et shot, og jeg håber, at det hele passer. Følg med. Nu er jeg faktisk hoppet i de første bukser, og de er umiddelbart rigtig fine. Jeg får typisk et problem med min læg. De spænder lidt her, men de er faktisk nogenlunde dem her. Super fint print. Jeg er ikke sikker på, at de skulle sidde så stramt i virkeligheden, men det gør de altså på mig, selvom det er en størrelse ekstra large. Det er sådan med alt det her tøj, jeg har bestilt, at jeg kan faktisk ikke sende det tilbage, for det er noget, jeg bestilte dengang kollektionen den blev præsenteret. Så jeg må arbejde lidt mere i fitness, tror jeg, før jeg har dem her på, men ja, jeg beholder dem i hvert fald. Jeg kan ikke gøre så meget andet, ja. Så er jeg hoppet i en super fin kjole. Normalt så køber jeg faktisk ikke ting, som i kvaliteten ikke rigtig giver sig. Og det gør den her kjole ikke. Men den er super fin alligevel. Jeg tror godt, at jeg kan leve med den. Ærmerne er en lille smule smalle til mig. Og mine alt store overarm åbenbart. Og så er den sådan... Den er lidt... tight over ryggen. Man kan måske se det. Og så er den en lille smule stram hernede i ærmet. Der tror jeg faktisk, at jeg, hvis jeg skulle have den på, vil åbne knappen op. Den har et bindebånd i taljen, som gør, at den falder rigtig fint, synes jeg. Så er jeg hoppet i en nederdel, som Sofie Snor faktisk også har haft med før, som er en af mine yndlings. Denne her gang er den kommet med stikninger for enden, hvor at sidste gang der kunne den godt trævle lidt. Men den er rigtig fin, fordi at der er smuk i taljen, så... Selv en størrelse ekstra large, så er den behagelig på. Og så er jeg helt vild med den her prikkede skjorte. Som jeg kan huske, jeg faktisk var i tvivl, om jeg skulle bestille igen, fordi at jeg har svært ved materialer, som ikke rigtig giver sig, når man har det på. Men det gør den her, og det er et materiale, som sådan er lidt krippet. Så man skal ikke stryge den, var det jeg vil sige. Og det er jo genialt. Den har den her flæse både foran og bagpå. Den er jeg ret vild med. Så er der en hvid skjorte. Også med flæse om bagtil på ryggen.
Den du er også fin nok, men den er igen i et materiale, som ikke rigtig giver sig. Og på mig, så strammer det sådan lidt her hen over varmen og på ærmet. Nu har jeg lige en sort BH på indenunder. Men jeg vil nok tage en helt almindelig sort basistop indenunder, og så vil jeg nok knap den her knap op også, fordi den laver lidt den her på mig. men ellers er den rigtig fin. Til gengæld så er denne her skjorte en af dem, der faktisk passer nede i ærmet. Der behøver jeg ikke at knappe den op. Det er faktisk ofte, at jeg er nødt til at gøre det. Også på ekstra langt. Så det er plus. Så er jeg hoppet i de her lidt løsere bukser. Rigtig fin brand, som jeg ikke kunne stå for dengang jeg så dem. Bukserne er lidt kort til mig, men det er sådan noget, man må leve med åbenbart, når man er 1,83 høj. Og så igen, det er måske også meningen, at de skal stumpe. Personligt kunne jeg godt have tænkt mig, at de var lige en tand længere. De er egentlig okay i taljen. Jeg er nok sådan en, hvis der var en 44, havde det nok været bedre til mig. Men de går okay. Ja. I det samme print som buksen, der kommer den her jakke, eller det er sådan syet lidt som en blazerform, men alt det samme bløde stof. Igen, jeg var simpelthen nødt til at tage chancen, da jeg bestilte det for et halvt år, 8 måneder siden, fordi jeg simpelthen bare elsker det her print. Jeg synes, det er så fint. Jeg ved ikke lige pyjamas-trenden, den. Jeg føler mig sgu lidt som en, der lige er kommet ud af en seng, men jeg synes, det er super fint. Jeg skal nok bare lige tage tilløb til at møde op sådan her. Men det er virkelig fint. Jakken er egentlig igen. Jeg kunne godt have tænkt mig, at der var en lille smule mere stretch i jakken. Overarmen er lidt tight på mig. Igen forventeligt, fordi det oplever jeg bare rigtig tit med tøj. Jeg må sgu nok træne lidt mere arme, fordi jeg er simpelthen nødt til at have den her mulighed for at have den på. Uden at den er direkte ubehagelig. Igen, det er en ekstra large. Jeg synes, Sofies snor er en anelse småt i størrelsen, men ja, måske er det bare min pasform, der er helt forkert. Så er der en velour bomberjakke, som jeg egentlig dengang jeg bestilte den, tænkte, at den var rigtig fin til sådan lige at have ud over. Til min 83 er den lidt kort, men det er måske også okay. Jeg er bare rigtig god til hele tiden at tage ting ned over røven. Så det skal jeg nok også lige vende mig til, men den er flot grøn farve. Rigtig fin. Fin størrelsesmæssigt. Nu har jeg lige prøvet at lyne den og den. Den er måske i virkeligheden en lille smule lille. Jeg tror måske, den vil være god ud over måske et par stramme jeans eller en sort kjole. Ja. Den føles ikke lille, men den er ret kort til mig. Synes jeg. Der er en af mine yndlings bomberjakker fra sidste sæson, som kom i sådan en helt sort. Den kom også faktisk i en helt grøn og en helt lyserød. Det er lidt samme form igen, men nu med all over blomsterprint.
og lille broderi her, emblemer. Den er rigtig fin til lige at spice et outfit op. Jeg er rigtig god til at gå i sort normalt. Så det vil jeg helt klart bruge den til. Her har jeg altså lige ikke taget bukserne af endnu. Men hvis man er modig, kunne man da også sagtens sætte det til alt muligt andet. Jeg elsker at have de her små bomberjakker ud over. Så er der de sidste par bukser. Et par velurbukser, de er simpelthen så lækre. Igen kan man diskutere længden, men jeg er også bare høj med høj på. Så det er bare, ja, jeg tror måske, de vil være meget fede med et par støvler til. Det mærkelige er, at den ene snor, den er meget længere end den anden. Og det er faktisk sådan, så snoren den er syet fast om bag, så jeg tænker, det må sgu være en fejl. I mit tilfælde har jeg slet ikke brug for snor i taljen. De sidder helt fint uden, så jeg tror bare, jeg vil pille den ud. Men de er virkelig lækre at have på. Igen en lille smule strammere for mig nede på lægen. Men ikke for meget. Okay, jeg fandt faktisk lige ud af, at man kunne faktisk lige hive snoren igennem, så nu er de lige lange. Så det var ikke en fejl. Det var bare mig, der var lidt dum. Men igen, de er virkelig, virkelig lækre, de her velurbukser. Jeg kunne sagtens finde på at dresse dem op en helt almindelig dag, men det er også sådan nogle bukser, som jeg virkelig godt kunne rende rundt i sådan en søndag. Kæft, de er lækre. Det sidste, jeg har tilbage nu, det er mine støvler og et par støvler mere, tror jeg. Som jeg lige vil prøve. Jeg er ret vild med fodtøj fra Sofie Snor. Det sidder som regel rigtig godt på foden. Når der er en lille smule hæl på, så plejer jeg at bestille i størrelse 41. Det har jeg også gjort med dem her, men de virker faktisk en lille smule store. Men det er okay, fordi jeg vil typisk have sådan nogle her på en hel arbejdsdag eller en tur i byen. Og så er det bare rart, det ikke klemmer. Men de er måske, kunne måske godt have taget den før. Man kan sige, at bukserne her kommer altså også bare lige lidt mere til sin ret, når man lige får en hæl på. De er bare super lækre, de sidder bare godt. De her støvler, dem havde jeg simpelthen bare glædet mig sådan her for. De var faktisk med i kollektionen sidste sæson. Men de blev bare lynhurtigt udsolgt, så de er kommet i produktion igen. Jeg har bestilt dem i en 40 igen, fordi der er ikke synderlig hæl på. Men de er simpelthen for små. Så de er små i størrelsen. Pisse ærgerligt, så jeg håber, at Sofie Snor har en 41 tilbage, og jeg kan få lov til at bytte dem. Det kan man normalt ikke. Igen, fordi jeg har forudbestilt det, da jeg så kollektionen. Ellers må jeg prøve at finde dem i 41 et andet sted, og må simpelthen have dem. Men de er for små i 40. Det var det. Jeg tror helt klart, at min yndlings, det bliver den blå prikket, eller den blå skjorte med hvide prikker. Og så nederdelen, som jeg har været glad for altid. Og så selvfølgelig de her bukser. Støvlerne her vil helt klart også være
være favorit, men jeg tror bare, måske er det også, fordi jeg har en vabel lige nu, men... men de bliver simpelthen for små. Jeg håber, I synes, det var sjovt at følge med. Jeg kommer til at lave et indlæg på bloggen i aften, hvor at jeg lægger links ind til alle produkterne, så I kan finde det online.